Hej, velkommen til endnu en vlogmas video på min kanal. Det må være afsnit nummer 6. Jeg er lige kommet hjem fra skole, og i dag der havde jeg tænkt mig, at jeg skulle lave sådan nogle banan-nisse-snacks, som mine børn kunne dele ud i børnehave og institution. De er ret søde, jeg viser jer lige om lidt, hvordan de ser ud. Og det tænkte jeg måske kunne være meget inspirerende. Noget, I måske selv kunne lave. Det er i hvert fald søde. Og så tænkte jeg bare, at jeg havde lidt forskellige ting, jeg ville vise jer og sådan noget. Så ja, jeg vlogger i dag, og jeg håber, I har lyst til at kigge med. Hvis I så den sidste video, så ved I, at jeg havde ligget syg længe og følte mig så frisk igen, og så var jeg ude og lave chokolade med min mor. Men jeg har helt klart overvurderet mig selv og været alt for hurtig på benene. For jeg havde det egentlig fint, synes jeg selv, men om natten til søndag var det, der fik jeg det dobbelt så dårligt og har så ligget i sengen nogle flere dage her. I går havde jeg en fremlæggelse som i historie i skolen, som jeg skulle møde op til, fordi ellers kunne jeg ikke få godkendt mit modul. Og i morgen har vi en stor fremlæggelse af sådan en forestilling, vi har lavet mig og min gruppe i vores iscenesættelsesmodul, som vi har. Så det skulle vi jo øve i dag og sådan nogle ting. Det var super dumt. Det var aldrig nogensinde min intention at hverken trække min egen sygdom sådan i langdrag, eller jeg ville heller ikke smitte nogen og sådan noget. Så det var dumt, men altså det er, hvad det er. Sådan en influenza, det er, den er bare hård. Og nu er jeg over den. Nu er jeg 100% helt sikkert over den og har ikke feber mere, men nu er jeg bare, jamen jeg hoster, og jeg hoster og hoster og sover så dårligt. Det er så træls altså. Men der er ikke noget at gøre ved det. Jeg er bare ved at blive vanvittig over det. Men jeg prøver at komme igennem dagen alligevel, fordi der er jo ting, der skal gøres. Så sådan er det. Fordi jeg så blev syg igen, så kunne jeg ikke vlogge, da det var anden søndag advent, og der ville jeg ellers gerne have vlogget. Jeg synes, det er så hyggeligt at vlogge de der adventsdage, fordi jeg så kan I se, hvad børnene får adventspakker, og der er bare sådan en hyggelig stemning og sådan noget. Men I kan måske huske, at jeg i den forrige vlog også sagde til Adam, vores ældste søn, at hvis ikke han snart begyndte at give sådan noget tilbage, noget grød eller noget guf eller nogle kager, så ville jeg have en eller anden idé om, at nissen kunne finde på at begynde at drille. Og det gjorde den, og det fik jeg heldigvis lige et klip af, at Adam han vågnede op anden søndag advent, så havde nissen været på spil. Det klip, det sætter jeg lige ind her. Adam, hvad skete der inde i stuen, når vi vågnede? Hvad der skete herinde, når vi vågnede? Så kom der en nisse, og så klart nissen. Først troede far, det var jer to, der havde drillet. Havde han så lagt et brev? Ja. Men der stod der gaver ude i jeres sko. Ja. Var der så det? Hvor fandt du den? Den var i min gummistøvler. Nå. Så det var jo rigtig hyggeligt. Samme aften der satte han æbleskiver frem til nissen, og de blev også spist. Men så tænkte jeg også, I skulle lige se. Altså, jeg viser jo ikke, hvad de får i julepakkekalendergaven fra mig og Henrik, fordi det har jeg jo lavet en hel video med. Den kan I også gå ind og se, hvis I ikke har set den længere op i kortet. Men de får også adventsgaver fra mine forældre. Og det var virkelig nogle cute ting, der var i sidst, så det vil jeg gerne lige vise jer, hvad var. I har måske set de andre vlogmas videoer, at de har de her kæmpe sokker fra mine forældre, hvor de får gaver i. Men i deres adventspakker, der var der i begge to sådan en lækker bademorgenkåbe, og de ser bare seriøst alt for cute ud med dem på. I Adams, så var der også de her. Prøv lige at se dem, altså. Dem kan David så også godt lide. Det er sutsko med løvehoveder. Og så var der den her til David, som jeg egentlig godt vidste, at min mor havde købt, fordi vi var ude sammen, da vi fik øje på den, og så sagde hun, at den kunne jo eventuelt købe som adventsgave. Men det er min første godnathistorie. Og jeg er personligt virkelig vild med sådan nogle her bøger til mine børn, hvor at det er sådan nogle fine illustrationer, og der ikke er for meget tekst og sådan noget, når man skal læse dem for dem. Ja, am på se. Det er simpelthen så fint. Så det blev vi og de jo meget glade for. Og når vi lige er inde på Adams værelse, så er der sket en stor ting. Han er blevet stor dreng. Han har fået vendt sin seng rundt, så der ikke længere er sengegærdet foran. Så er man en stor dreng. Og det kan måske virke fjollet for folk, der ikke har børn, at det er noget, man synes, der er spændende. Men for jer, der har børn, så ved I godt, at det er en milepæl. Især for ham, han synes jo, det er så sejt. Det er gået meget godt indtil videre, men for en sikkerheds skyld, så har vi sådan en madras liggende her nede på gulvet her lige i starten, hvis han nu skulle falde ud. Men ellers så er der ikke sket så meget de her dage. Jeg har jo bare ligget syg. Det har jo bare været hverdag. Jeg har prøvet at komme ovenpå, og Henrik har været super god og taget sig af tingene herhjemme. Så kom min søster forbi med hjemmebagte cookies, og de er mega gode, og jeg har stort set spist dem alle sammen, mens jeg blev syg. Børnene har også spist mange af dem. Det er den sidste. Og David har lavet
en lille pose med småk her i vuggestuen, han har taget med hjem. Adams stue har ikke gjort det endnu. Og så har de også lavet julegaver på Adams vuggestue. Det er den mest spændende gave at åbne. Og selvfølgelig også, når Adam laver. Ja, det er bare noget af det hyggeligste. Men nu tror jeg ikke, jeg har mere opdateret på. Så nu tænker jeg, at jeg vil gå i gang med det, jeg havde planlagt for i dag. Og jeg vil jo gerne lave de der nisse-snacks. Og jeg tænkte bare, at det kunne være hyggeligt at lave noget til stuerne i børnehaven og vuggestuen, sådan lige her i juleferien, som de kan hygge sig lidt med. Og jeg har vist dem før vlogmas i en vlog, at der sådan snakkede om, at det var noget, jeg kunne finde på at lave. Men det er de her. Og jeg synes bare, at de er så søde. Banan-nissemænd på pænt moderne. Og så tænker jeg, at jeg skal jo ned og handle noget. Jeg skal have nogle skumfiduser, kan jeg se. Jordbær, banan. Et eller andet, jeg kan bruge til øjne. Og nogle smarties til næsen. Som så må blive sat fast, med der sur eller sådan noget. Og jeg er 25, inklusive voksne i børnehaven. Og 17, inklusive voksne i vuggestuen. Så det er jo sådan pænt mange banan-nissemænd, jeg skal lave. Så skal jeg lige have lavet en indkøbsliste. Men inden jeg går derned, så vil jeg skrabe min skrabehjulkalender. Fordi, altså den kan man godt sige, er pænt meget bagud. Jeg har skrabet 3 af dem. Det er ikke den der, hvor man kan vinde 1 million, som så mange har. Det her, det var en, som der var nogle piger, som gik rundt og solgte, som man støtter lokalforeningen. Den vil jeg lige skrabe. Jeg skal også lige åbne min skildpadde julekalender. Dagens quote. Vi skildpadder planlægger julen et helt år i forvejen. Så ved vi, at vi når det hele. Ja. Det er min plan at gå ned i Rema og handle nu. Så jeg forhåbentlig kan nå at lave alle de der banansnacks. Inden at jeg skal hente børnene. Og så kan de få dem med og dele ud i morgen. Det er jo forskelligt, hvad for nogle politikker sådan nogle institutioner har. Men altså, man kan sige lige de her. Det er jo bananer og jordbær og så en lille M&M's. Det går nok. Jeg er nede i Rema. Men jeg har lige besluttet, at jeg laver banan-nisse med en ting til Adams børnehavestue. Og så køber jeg et eller andet, som David kan få med i vuggestuen. Fordi jeg er lidt nervøs for, om det bliver lidt for meget for de helt små. Så ja, det tror jeg er en bedre løsning. Og så vil jeg bare lige pointere, at det ikke bare er noget, jeg lige sådan gør. Altså det er, vi har en aftale blandt forældrene om, at det er okay, at de får noget med og hygger sig lidt med her i julemåneden. Jeg skal i hvert fald have masser af bananer. Jeg er dog lidt i tvivl, om jeg kan finde jordbær på den her årstid, jo. Jeg er ikke sikker, at mit kamera har specielt godt af at filme i regnen, men jeg vil bare lige opdatere, wow, at, og nu begynder det også at blæse, det går baglæns, at jeg kunne ikke få jordbær derinde. Og jeg skal jo bruge dem, de skal jo være nissehue. Jeg købte en kakao, by the way. Og jeg kunne ikke købe frosne, det skal jo være sådan, de nytter ikke noget, at de bliver sådan nogle mose nu, når man koger dem. Men Henrik han er fri nu, så vi går lige en tur ned i byen, for jeg er sikker på, at man kan få dem nogle steder. Og så er det ikke sikkert, at jeg når at lave dem, inden børnene skal hentes, men så må Adam være med til at lave dem. Det er også hyggeligt. Man lukker også anderledes. Jamen, det er jo også næsten nybygget. Hej. Hello, vloggen. Let's eat. Strawberries. Jeg har lige spist. Og de har jordbær her. Det var godt. Skal vi betale? Ja. Du har også shoppet. Ja, ikke det er så første meget. Gang Henrik han er i Netto, så nu har han lyst til at købe det hele, fordi han synes, det er flot. Netto. Nye Netto. Ja. Det er rigtig flot. Det er godt arbejde. Hvad har du købt så? Kig er der. We are home, og mit batteri blinker, men jeg ser, om jeg ikke lige kan nå at vise jer, hvad jeg har købt. Jeg tænkte over det på vej hjem, og jeg kan jo ikke lave alle nissemændene i dag. Fordi så bliver de der bananer kedelige at bruge ind i morgen tidlig, når de skal have dem med. Men jeg laver selvfølgelig ind i dag, både fordi jeg øver mig, og for at I kan se, hvordan jeg gør, og hvad jeg bruger. Og vi endte med at købe det meste i Netto bare. Vi købte skumfiduser i Rema 1000. Det blev sådan en her. De dufter godt. Det blev sådan en her pose skumfiduser. Der er cirka 25 i. Og så har jeg tænkt mig at halvere dem. Købte jeg sådan nogle her pinde, som de skal sidde på jo. 2 bakker jordbær. Og en pose Smarties, og de kommer nok ikke alle sammen til at kunne få en rød næse. Sådan er det. Så købte jeg sådan nogle små sprinkles, som skal bruges som øjne. En masse bananer. Og så valgte jeg jo at købe noget andet til David og hans venner. Og der købte vi sådan nogle her poser, som Grinebider har lavet her op til jul, hvor det så er sådan nogle julenogen med smag af kanel og sådan noget. Så har han også noget, han kan bide. Det er Henriks. Men ellers så er det her jo så mine ingredienser, og så skal jeg så lave glasur, som næsen kan sidde fast med. Jeg har lige haft mit kamera til at ligge opladet, så jeg sad lige og så lidt Miami's vlog med sådan noget. Og nu har jeg fundet de ting frem, jeg skal bruge til at lave min øve nisse
banannisse. Og ja, jeg har vasket hænder, og jeg har skyllet jordbadet og sådan noget. Men det hele skulle gerne være her. Og den her, den skal jo først skære over i to. Jeg har lavet ligesom kroppen og nissehuen, og nu skal jeg have lavet noget flormelis. Jeg tager en lille skål her, sådan så at jeg kan sætte næsen fast med den. Men jeg skal også lige have nogle øjne på, og der vil jeg jo bruge dem her. Næsen er på. Og mit første forsøg, det synes jeg faktisk selv er meget godt, bortset fra at jeg lige skal lade glasuren tørre, så næsen sidder fast. Men den er da blevet mega sød. Dem glæder jeg mig til at vise Adam. Jeg tror, han synes, det er sjovt at tage sådan en med. Så er det bare sådan en lille snack på en pind, man kan spise. Det er så fint. Jeg tænkte i hvert fald bare, at det var meget sjovt at lave det her på bloggen, fordi det kunne være, at der var nogle af os, der synes, det også kunne være sjovt at lave det. Nu taber han sig kroppen. Men det var altså i hvert fald en ret nem snack at lave, som er mega sød og lidt anderledes. Okay, Bobby. Vil du prøve at smage den? Taste test. Taste. Jeg ved godt, det er meget sødt nok, men du skal tænke på, at det er til børn mellem 3 og 5 år, ikke? Mm. Tror du så ikke det? Jeg har ikke så meget til skumfidul. Men tror du så ikke, det er en fest? Men det er flot. Men det er vel også meget godt med chokoladen og bananen. Mm. Jeg tror i hvert fald, at Adam bliver glad. Jeg tror også. Men nu henter vi børnene, og så skal vi lige ud og handle. Og da jeg var nede i Rema tidligere, kom jeg også i tanke om, at de slet ikke har fået tømt deres julesokker. De har jo hængt sådan nogle sokker op i Rema, og så bliver der fyldt slik i hver fredag, og det har de ikke fået gjort. Så det gør vi også lige i dag. Hej boys! Hej boys! Her er der en. Og Adams. Sådan. Adam. Så kan du prøve at se, hvad der er i. Og David, du kan også se, hvad der er i din. Wow, der var mange ting i. Hold da op, skal vi lige se. Der er marsbar, slikkepind, karameller, dumle, chokolade og en ostehapser. Ej, det var en god pose, hva'? Sådan en har I begge to fået. Så hænger vi dem op igen, så der kan komme noget nyt i. Ja, hvor lækkert. Det synes jeg altså er et hyggeligt koncept. Skud til Rema 1000. Vi skal lige til at spise aftensmad. Vi er altid så langt bagud på vores kalenderlyser, og det er vi også i år. Jeg har lige puttet David, Henrik er ved at putte Adam. Og nu skal jeg til at farvesortere de her, bare for at se, om der nu skulle være 25 af de røde. Og det er egentlig bare for at spare mig selv noget tid, fordi som jeg sagde, så skal jeg jo op og fremlægge sammen med gruppe sådan en forestilling, I har lavet i morgen. Så jeg skal jo tidligere op og gøre mig klar. Men jeg skal jo så også lige lave 25 af de her bananisser, og det kunne godt tage noget tid. Så jeg skal tidligt op, så jeg kan lige godt forberede mig så meget som muligt. Og så håber jeg virkelig, at jeg kan få noget ordentligt søvn, og den her hoste, den vil gå væk. Det er sindssygt af det. Der er mere end rigeligt af de røde til, at jeg kan nøjes med røde næser. Det er ret eye-pleasing. Man får næsten lyst til at og sortere alle farverne. Ja, men det gør jeg ikke. Så meget tid har jeg ikke i mit liv. Jeg er mor. Og jeg skal jo også redigere den her video. Den skal op til jer i morgen tidlig. Så det skal jeg jo egentlig også i gang med. Henrik, han er ved at læse bog for Adam. Han har været læst den der, men han har kørt så meget, han lige går luller herover. Ja. Han får en ny bog hver dag. Og det er den, vi læser hver dag. Det bliver til den sådan. Men jeg beveder med, at du godt vil have de her på et eller andet tidspunkt. Værsgo. Jeg spiser ikke noget her. Som om. Jeg har redigeret videoen færdig. Jeg mangler bare lige afslutten, så det vil jeg gøre nu. Det blev endnu en af de lange vlogs. Det er gået sådan af en eller anden årsag, så alle de videoer, jeg laver her i vloggen, hvis de bliver sådan lidt her lange. Men det tror jeg ikke, at I synes er noget skidt. Men jeg vil i hvert fald sige tak, fordi I kiggede med i dag. Det er jeg meget glad for. Jeg fortsætter jo med at lægge op hver anden dag indtil juleaften. Så i overmorgen, så kan I se en video igen. Husk at abonnere, hvis I ikke gør det i forvejen, så går I ikke glip af resten af vlogmas. Og tak fordi I så med i dag. Hej hej. Hej hej.